Ja, Mette Clausholm, hvorfor er Boehner imod en afstemning? John Boehner er personligt faktisk nok tilhænger af, at man finder en løsning meget snart, og man allerede havde fundet den for længe siden, men han er presset af en meget rabiat fløj inden for sit eget parti, de her Tea Party-folk, som er ekstremt kompromisløse, og som han er bange for at gå op imod. Og hvilket udfald tror du, at en afstemning ville have, hvis de stemte nu? Altså det kommer jo selvfølgelig an på, hvad de stemte om. Men altså hvis de stemte om det, som præsident Obama han har forlangt, og som demokraterne bliver med at forlange, det man kalder en clean CR, som er en midlertidig forlængelse af budgettet, uden at der er nogen sådan delaftaler på, der handler om Obamacare eller noget som helst, men det er bare en forlængelse. Så er jeg ret sikker på, at den vil gå igennem. Altså, der er tilstrækkeligt mange republikanere, som offentligt har tilkendegivet, at de vil stemme for sådan en, til at de sammen med demokraterne vil kunne danne flertal. Og der er sandsynligvis også utrolig mange republikanere, som vil stemme for den, som ikke har tilkendegivet det offentligt endnu, men som vil gøre det, hvis den kom til afstemning. Ja. Hvad er det for nogle ændringer, som Boehner ønsker i det forslag? Jamen altså, Boehner, de ting, der har været sat til afstemning allerede nu i repræsentanternes hus, det er jo sådan, alle lovforslag skal vedtages, både i senatet og repræsentanternes hus. Og de har begge to vedtaget lovforslag, der er bare ingen af dem, der er ens, og de har været så langt fra hinanden, så man ikke har kunnet nå til enighed. De ting, der er blevet sat til afstemning, som Boehner har sat til afstemning, det er sådan noget med først, at Obamacare helt skulle droppes. Det var ligesom et krav. Det var sådan en sidebemærkning til den her budgetforlængelse. Og så dropper vi Obamacare. Nå, det kunne de godt vedtage i republikanerne. Altså republikanerne kunne godt vedtage det, men det ville senatet jo ikke være med til. Og så var det næste, det var, at man skulle defunde, altså man simpelthen skulle tage hele finansieringen af Obamacare væk, og så var det, at man skulle udskyde et år, at privatpersoner skal købe forsikringer. Alt muligt, der har med Obamacare at gøre, forsøg på sådan ligesom at underminere Obamacare og gøre den mindre, hvad skal man sige, stærk. Ja, så hvis nu at det her CR, eller det forslag, som Obama kommer med, blev vedtaget ved en afstemning, hvilke konsekvenser vil det have personligt for Boehner? Altså det store spørgsmål med John Boehner i forhold til personlige konsekvenser for ham selv, er ikke, hvad resultatet af en afstemning vil være. Det er, om han vil sætte det til afstemning. Fordi det er sådan, at han som formand, udover at han er leder af republikanerne i repræsentanternes hus, så er han også formand for repræsentanternes hus. Og derfor er det ham, der sådan teknisk bestemmer, hvilke forslag, der bliver sat til afstemning. Og der er det, han indtil nu har nægtet at sætte noget forslag til afstemning, der ikke på en eller anden måde indeholdt en underminering af Obamacare. Og hvis han så gør det, hvis han følger det, præsidenten siger, demokraterne siger, og bare sætter en clean, altså en ren budgetforlængelse til afstemning, jamen så vil der komme flertal til det næsten helt sikkert, men så risikerer han også, at der kommer et opgør mod ham som leder internt i partiet, og at den højre, altså den sådan meget højre rabiate del af partiet, de her Tea Party-folk, vil stå bag et oprør mod ham. Og det er, altså det republikanske parti står i en kaotisk situation i de her år, og Tea Party-bevægelsen, selvom de overhovedet ikke repræsenterer noget, man kunne kalde midtervælgere i USA, så er det den eneste gruppe, der er sådan ekstremt klart defineret og har fat i nogle entusiastiske græsrødder i det republikanske parti. Derfor er det farligt at lægge sig ud med dem for John Boehner. Ja. Så hvilke ændringer eller hvilke konsekvenser vil det have for republikanerne som parti, altså ikke kun Boehner? Altså problemet er, at det som mange republikanere frygter, både, altså især selvfølgelig Tea Party-folkene vil bare ikke være med til det her, men det som mange sådan moderate republikanere frygter, det er, at hvis de går med til at lave en aftale med demokraterne, som ikke underminerer Obamacare, så er de bange for ved midtvejsvalget næste år, at så vil de blive overhalet højere om i deres eget parti, at de simpelthen vil få en udfordrer i deres eget parti til at kandidere, og at der vil komme en Tea Party-person og sige, nej, jeg vil stille op i stedet for dig, og som så vil vinde. Fordi netop græsrødderne hos republikanerne er meget mere sådan rabiate, end republikanske vælgere i almindelighed er. Ja. Og så lige her til sidst, hvornår tror du, der kommer en afslutning på den her shutdown? Jeg tror, at shutdown bliver løst i forbindelse med, at man opnår en form for aftale om en forholdelse af gældsloftet. Jeg kan ikke sige, om det sker præcis den 17. oktober, men jeg føler mig ret overbevist om, at hvis man ikke får en endelig aftale der, så får man i hvert fald en form for forlængelse, fordi at når det kommer til stykket, så tror jeg, at der simpelthen der er for mange ansvarlige politikere, både hos demokraterne og republikanerne, til at man vil risikere, at USA kommer ud i sådan en kæmpe økonomisk kaos, som det vil være. Ja. Tak.